Lars Søndergaard, en 2-1-sejr i jeres sidste testkamp mod AC Horsens. Hvordan oplevede du kampen i dag? Jeg oplevede det sådan, at vi spiller en fornuftig 30 minutter i første halvleg, slutningen af første halvleg. Resten kan vi godt glemme, og sådan i gang går det bedre end det vi gjorde i dag. Især når Superligaen går løs. Altså, når man vinder selvkamp, det viser en form for stabilitet, og det viser også en form for kvalitet. Så på den konto, så er jeg selvfølgelig meget, meget tilfreds. Jeg synes, at indimellem har det også været vist ganske fine takter, både defensivt og offensivt. Så altså, vi er nok så godt forberedt, som vi overhovedet kan være. Vi har ikke haft alverden af skader. De fleste har været klar i træningsfasen. Og jeg synes, langt hen ad vejen, vi ser ud til at være i god form. I forhold til din startformation til den første kamp mod Hobro, hvor tæt er du på den nu her? Jamen, jeg er meget tæt, men det var ikke den, jeg spillede i dag. Men ellers er jeg meget tæt. Der er vel to pladser, hvor jeg overvejer en lille smule, men ellers så står holdet klar. Nu er der 8 dage, til I skal skyde foråret i gang mod Hobro. Hvad skal de kommende dage så bruges på? Jamen, de skal stadigvæk bruges til at forberede sig på det her græstæppe, som er herhjemme, som er nok er mere jord end græs. Spilleren i dag følte selv, at det var en tung bane at komme hjem på, efter vi har været i Tyrkiet, hvor baner er godt trumlet og relativt hårde, og der suger banerne ikke kræfter ud af spilleren, som de baner, som der er herhjemme, og det skal vi lige vende os til. Og det skal ugen bruges til, og så skal ugen bruges til at samle kræfter og rent taktisk forberede os på Hobro.